need to know. Jeg føler ikke, jeg er meget lav her. I dag bliver det en mega spændende video, ikke så for glæder du også til at filme den? Han har virkelig en mærkelig mave for tiden. Han hedder mig. Ej, du elsker mig ikke, skat. Du elsker mig, ja. Oh my freaking god. Min søster ringer. Hvad så, taber? Hej, Jones. Hvad så, Bix? Oh my god, jeg har lige prøvet alle dine ting. 2 hours later. Nå, men hallo, Rebecca. Jeg bliver nødt til at smooth, for nu vil jeg gerne filme. Jeg har slet ikke filmet endnu. Okay. Hej, hej, Bix. Love you. Nå, elsker også dig. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I den her video, jeg synes, den bliver fucking spændende, den her video. Jeg er sådan helt... Det var fordi, at mig og min storesøster Rebecca, som I nok kender, som også har en YouTube-kanal, vi tænkte sådan, prøv at vide hvad, vi skal lave noget spændende, vi skal lave noget sjovt, hvad skal vi må lave? Og vi sad sådan og snakkede en fredag aften, og vi kedede os røv meget, så thumbs up for det, og så er vi sådan, okay, vi begge tog ikke til Black Friday, og vi var sådan, okay, ved du hvad, skal vi bare shoppe for hinanden? Jeg har købt nogle ting til Rebecca, og så har hun købt nogle ting til mig. Rebecca, hun fik lov til at få mit kort, og simpelthen købt en masse ting fra H&M, fordi at der var gratis levering, så det blev H&M. Jeg tror, hun har købt for over 1000 kroner. Og jeg har simpelthen også modtaget en lille video, hilsen fra Rebecca, hvor hun forklarer lidt sådan lidt om tøjet, og hvorfor hun lige præcis har valgt det. Så det bliver spændende. Så det vil jeg faktisk se nu. Hallo. Hej Jos. Hvis du ser den her video lige nu, så er det fordi, du måske lige har modtaget en lille fin pakke fra mig. Ej, har jeg modtaget en pakke for dig? Jeg tror det var fra H&M. Nå, lad os se videre. Begge lækker. Prøv at se her, hun tror rigtig, hun er sej, men det er hun bare ikke. Det er lidt synd for hende her. You know mig. Hvad skal du åbne den? Må jeg åbne den? Okay, ved du hvad, vi gider ikke lige høre på dig. Nu skal jeg åbne pakken, okay? H&M. Not sponsored, ikke sponsoreret. Ah! Vent, hvad? Vent, hvad er det her? Jeg er sur nu. Det var ikke den pakke, jeg troede det var. Det er den pakke, jeg selv har fucking købt. Så jeg skal simpelthen ned i brugsen og hente min anden pakke. Fuck, hvor det fedt. One eternity later. Holy f***. Mand. Åh, jeg har det varmt nu. Åbn vinduet. Josefine her, hun har lige været hele vejen ned i brusen for at hente den her pakke. Var pakken der? Nej. Det er fordi, den stod åbenbart foran min dør, for øjen en anden dør. Og den her, det var i postkassen. Så er jeg lige en spade ned i brusen. Har jeg min pakke? Og så var hun sådan, nej, det har vi ikke. Selvfølgelig er den der ikke, når den er herhjemme. Nu skal jeg smide mit tøj her. Jeg synes, det bliver lidt mere spændende nu. Altså, i forhold til den der lille pose der. Au. Det første, jeg ser, når jeg åbner den her smukke kasse, det er en sølvjakke. Skal vi se, hvad Big siger til dem? Ja, jeg venter på, at åbne den selvfølgelig, så jeg håber, at du er i fuld gang. I pakken, så vil du finde 7 genstande. 2. 7 genstande. 7 genstande. Rigtig store. Nogle lidt mindre. Og ja, jeg håber virkelig, du kan lide de ting, jeg har fundet. For jeg har virkelig gjort mig umage på at finde noget, jeg tænkte, du godt ville kunne lide. Jeg synes i hvert fald, jeg har fundet nogle ret nice ting. Men altså, nu må vi se, hvad du synes. Det ved jeg også godt, at jeg ikke er den med den fedeste stil her i familien. Men det kan jo være, at Bex, hun bliver den nye trendsetter. Må vi se. Ja. Men ja, tag en af de store pakker. Åbn den. Den sølv eller den gule. Det er op til dig. Jeg synes, de begge to er fede. Jeg kunne ikke beslutte mig for, hvad for en jeg skulle vælge. Så jeg tænkte, at du får dem begge to, så kan du vælge den ene eller den anden. Eller beholde dem begge to. Det er op til dig. Okay. Nu har jeg hørt for meget, Bix, jeg bliver nødt til at åbne en af de her sølvjakke, eller hvad du siger, gule. Det første, man kan se ned i kassen, det er en kæmpe, kæmpe sølvjakke. Holy holy beep. Tror jeg, den her ville kunne klæde mig? Ej, jeg synes faktisk, den er cool, Bix. Oh hell yes, baby! I like it.
videre. Og så nævnte hun også noget med en gul jakke. Skal vi lige se? Ej, det er så spændende der! Oh my god, og jeg elsker gul. Jeg var ved at købe en gul jakke ind på Zaras hjemmeside i dag, så måske at jeg skal have den her i stedet for. Så er fandme fash. Gul jakke det hele. Skal vi så se, hvad hun så siger? Hvis vi så går videre til nogle af de sæt, som jeg har valgt, så er der blandt andet en lækker lille lak sort nederdel. Okay, en lak sort nederdel. Jeg gætter på, det er den her. Eller hvad? Damn. Fuck, jeg bliver lækker. Hold da op, Josef. Bliver hun sgu da fucking fast, mand. Det her, det er fuldstændig ude af min comfort zone, siger jeg bare. Gul og sølvjakke og lang nederdel, og jeg ved ikke hvad. Det skal nok blive spændende, det her. Skal vi så høre, hvad hun så siger? Hende, Rebecca, Charlotte Dahl. Jeg prøver at gå efter lidt sådan black leather look alike. Som sagde lak. Det er lækkert. Lak er lækkert. Og til den, så vil jeg gerne have, at du matcher den med de lækre strømpebukser, der også er i pakken. Og derover så er der også en hvid, langærmet trøje. Den skal også på til sættet, og så kan du selvfølgelig vælge, om du vil have den ene jakke på eller den anden jakke på. Er det strømpebukser? Er det her strømpebukser? Nej, det er sgu ikke strømpebukser. No. De her strømpebukser. Ja. Det ser fucking cool ud, tror jeg. Altså sådan, wow. Og så den her hvide trøje. Skal vi lige åbne den? Ej, hvor er det spændende, det her. Okay. Jeg kan mærke, at det bliver mit i byen outfit. Sexy girl. Så det andet sæt, jeg har valgt, det er et sæt. Sæt. Altså, det er en overdel. I love you, girl. I fucking love you. I love you. I love you. Okay. Okay, hun siger, hun har købt et sæt til mig. Det her sæt, det kiggede jeg selv på. Jeg synes, det var fucking fedt, og jeg var selv ved at købe det, så det ser så fedt ud. Jeg er en overdel og en underdel, der har samme mønster, som sådan... Det er meningen, de skal passe sammen. Du plejer godt at kunne lide sådan nogle sæt, så... Jeg håber, du vil kunne lide det her sæt, jeg har fundet til dig. Og er det ikke bare ligner... nattøj. Nu må vi se. Og det er ikke bare ligner nattøj. Okay. Og så må vi da håbe, at det ikke ligner nattøj. Ej, det tror jeg ikke, det gør vel. Elsker dem. Lad os krydse fingre for, at jeg ikke får elektrisk hår det her. Det kan jeg lige forestille, jeg gør, nemlig. Ja. Nå, men du ringer bare til mig eller noget, og jeg glæder mig til at se, om du kan lide tingene. Call me, baby. Woo! Love you. Sister love. Peace out her fra begge ligger. Rebecca, Rebecca, peace out fra... Ja, vi ses, du. Hej. Fuldstændig amok. Nå, det fandt slukke mig for det her lort. Bix, bare tag dig sammen, okay? Slap af. Slap af. Calm down. Okay, jeg skal ringe til hende nu. Jeg skal ringe. Hallo? Sig hej. Hallo? Okay, Bix, jeg har åbnet tingene, ikke? Oh, det her, det er fuld, altså det er sådan fuldstændig ude af min comfort zone, ikke? Men jeg synes, det er fucking fedt. Jeg har ikke prøvet det endnu. Skal jeg prøve det? Vent, skulle jeg prøve det først? Nej, jeg vil gerne se med. Okay, skal jeg prøve det, og så kan du se på? Jeg gør det! Okay. Seriøst. Jeg er simpelthen så bange for, hvad det vil sige. Nu prøver jeg det på. I burde se mit værelse lige nu, og min seng på det overvejde. Der er tøj overalt. Jamen, der er tøj overalt. Så Bix, har jeg det på? Det ville være fedt med en strik ud over. Men og blusen, trøjen her, den er lidt for stor. Den kunne godt have været en small. Ja. Ikke så small. Det var det, jeg snakkede med dig om. Ja. Det er sådan det der med at være skræmt. Ja, I know. Det skulle jeg lige have tænkt over. Rigtig luder. Ej. Jeg føler, jeg ligner sådan rigtig sexy. Men hvad med jakkerne? Men det er da en fed jakke. Jeg synes det ikke. Jo. Den er ret fed. Det er ikke så god stil, hva? Den her trøje her. Den her nederdel. Okay, undskyld for mit mega rode værelse. Og så de her
Strømpebukser. Ja. Netstrømpebukser, de var fucking svære at få på, så... Ej, den der trøje med laknede i den. Åh, ja. Så. Okay, så jeg kan se, så den er lidt bedre lys. Jeg har det her nattøjsæt på, som Rebecca kaldte det. Det er pisse fedt. Bortset fra én ting. Det er mega elektrisk. Det er virkelig, virkelig elektrisk. Bukserne, de er også meget fede, men de er lidt... men de er også lidt elektriske. Hej, Bex. Hej, Jos. Jeg tænkte, at du skulle sige farvel. Åh, farvel, venner. Husk at komme gå ind og se min video, ikke? Ja. Men det var alt for den her video. Jeg håber, at, at I kunne lide den. Og hvis I kunne, så giv den et kæmpe stort like. Jeg synes, det var mega sjovt at filme. Vi havde det i hvert fald mega grineren. Men ellers så ses vi i min næste video.